Tusind tak, fordi du har valgt at se med på den her video. Efter den her lille korte introduktion, der kommer selve bagevideoen, som er naturlig glutenfri og mælkefri. Hvis du gerne vil have opskriften på tryk, så finder du linket til min hjemmeside i teksten under videoen her. Og derinde der kan du åbne opskriften, og du kan printe den. Der vil også være et link i teksten her under videoen, der fører dig til min Facebook-gruppe, hvor jeg fortæller dig, hvordan jeg er gået fra at være glutenintolerant, mælkeintolerant, have intolerancer over for løg, hvidløg, koffein, alkohol osv., til at kunne spise lige hvad jeg vil. I den her gruppe, der fortæller jeg meget mere om min historie, og jeg fortæller dig via de events, jeg holder derinde, hvordan du også kan opnå en balance i din fordøjelse. Jeg glæder mig rigtig meget til at inspirere dig. Held og lykke med bagningen, og vi ses. Goddag og velkommen til mit glutenfri køkken her i Silkeborg. Jeg vil lave æbleskiver i dag. Det er jo snart jul, og os, der ikke tåler gluten, vi er jo ofte tvunget til at bage juleknas selv. Du kan sagtens købe både æbleskiver og pebernødder og brunkager og vaniljekranse i butikkerne efterhånden, men det er ikke dem alle, der er uden hvedestivelse. Og det spiser jeg ikke, så derfor så laver jeg alt juleknas fra bunden af selv i mit eget køkken. Jeg vil rigtig gerne vise dig, hvordan du laver æbleskiver, og de er naturligt glutenfrie, og de indeholder kernemælk i min opskrift, men du kan sagtens erstatte kernemælken med enten sojamælk eller havremælk. Så det er ikke noget problem. Der er æg i, så de er ikke veganske. Og jeg har lavet en melblanding her, som består af 250 gram glutenfri mel, naturlig glutenfri mel. Og det er i teorien fuldstændig lige meget, hvad du bruger af mel, af glutenfri mel i denne her opskrift. Jeg har blandet det af 4 forskellige slags mel, og jeg kan godt lide at bage glutenfrit, hvor jeg bruger minimum 3 forskellige slags mel. Og det gør jeg for at forvirre smagsløgene lidt, og for at det hele ikke kommer til at smage enten majsmel eller boghvede, eller rismel for den sags skyld, eller hvad man nu bruger. Jeg har valgt at bruge en melblanding også. Den ser sådan her ud. Den er fra Doves Farm og hedder Self-Rising Flour. Den indeholder en smule santangummi og noget bagepulver, og det kan man jo bare erstatte med en anden melblanding eller en glutenfri meltype, og så lige tilsætte en lille smule santangummi. Jeg mener, der skal 1 teskefuld santangummi til 500 gram mel. Det vil sige, i den her opskrift er det så en halv teskefuld santangummi til de her 250 gram glutenfri mel sammenlagt. 100 gram har jeg brugt af denne her Self-Rising Flour. Og så har jeg brugt 50 gram fuldkorns majsmel. Jeg har brugt 50 gram boghvedemel. Min favorit er faktisk Biogans boghvedemel, men jeg var lige løbet tør, så det bliver med urtekrams. Den fra Biogan, den sidder lige i skabet hver gang. Det er ikke det store her, når det er æbleskiver. Der er ikke den store forskel, men det er mere, når jeg bager brød, så synes jeg, at der er en stor forskel på, hvad det er for en boghvedemel, jeg bruger. Så har jeg brugt 50 gram rismel, og det er simpelthen det. Så 50 majs, 50 bog og 50 ris, og så 100 gram af den her lækre glutenfri blanding Self-Rising. Og den indeholder jo bagepulver, men det behøver du ikke erstatte, for der skal også natron i. Og natron alene kan sagtens gøre jobbet. 1 teskefuld natron skal der i. Så skal der en halv teskefuld Himalaya-salt. Jeg bruger Himalaya-salt, fordi der er masser af mineraler i. Den lyserøde her,
Så det er godt med lidt ekstra næring, når vi nu har en sart fordøjelse. Så skal der en teskefuld kardemomme i. Og så skal der lidt revet appelsinskal. Og den skal jo helst være økologisk, så ikke vi får nogen sprøjtemidler med i maden. Når jeg river en appelsin og bruger appelsinskal i min dej, så river jeg den aldrig mere, end at man lige kan få øje på det hvide lag på appelsinens skræl. Fordi det er nemlig pivhamrende bittert, og det kommer dine æbleskiver til at smage af, hvis du river for langt ned på skallen her. Så det er kun lige aromaen ude i den yderste orange del af skrællen, du skal have med i din æbleskivedej. Voilà. Jeg gemmer lige appelsinen, fordi jeg skal også have appelsinsaft i dejen. Så her er min melblanding med, der er jo også sukker i. Der er 2 spiseskefulde rørsukker, og ja, den ser sådan her ud. Den har jeg ikke lige en pose. Det er fint nok med urtekram. Man skulle næsten tro, at jeg er sponsoreret af urtekram. Det er jeg altså ikke. Men urtekram har en fin rørsukker, som man sagtens skal bruge, eller en hvilket som helst anden. Jeg foretrækker jo økologi i mit køkken, så der kan urtekram altså også bare noget. Så er det rørt sammen det hele her. Alle de tørre ingredienser, som jeg lige har nævnt. Og appelsinskrællen. Så går jeg i gang med at finde det våde frem. Og det er 3 æggeblommer. Og jeg skal dele 3 æg i blommer og videre. Jeg starter med at bruge æggeblommerne nu her i den første del af dejen, og så skal æggeviderne piskes i senere hen, når dejen lige har hvilet. Så skal man lige holde tungen lige i munden. Sådan. Så. Skyller lige hænderne. Sådan der. Sætter lige æggehviderne væk og fyrer blommerne op i en røreskål sammen med 4 dl kærnemælk. Og det er jo så her, at du sagtens kan erstatte med plantemælk. Jeg vil bruge enten sojamælk eller havremælk. Og selvfølgelig skal det være en havremælk, som er glutenfri. Alt det der med havren og sådan noget kommer jeg ind på i en anden video. Det er lidt et kapitel for sig selv. Så 4 dl kærnemælk op i her. Og så skal jeg have saften fra min appelsin. Den presser jeg bare direkte op i alt det våde. Sådan der. Så her har jeg 4
ml kærnemælk, 3 æggeblommer og saften fra en hel appelsin. Jeg har smeltet noget kokosolie. Putter kokosolie i dejen. Du kan bruge en hvilken som helst anden olie, du synes, som er sådan forholdsvis smagsneutral. Jeg vælger at putte olie i dejen, fordi så brænder dejen ikke fast, når du skal til at stege til æbleskiver. Jeg bruger stadigvæk olie til at stege i, men så er der i hvert fald 100% sikkerhed for, at dejen ikke steger fast i panden. Så det er bare sådan en super lækker kokosolie, som jeg lige har smeltet, fordi den er jo fast i de her temperaturer, vi har lige i øjeblikket. Den smelter som regel i sommerhalvåret, når den står inde i skabet. Så jeg bruger lige den pande, jeg skal bruge til at stege æbleskiverne i. Den har jeg brugt til lige at smelte 3 spiseskefulde kokosolie. Så skal det bare piskes. Sådan der. Så tager jeg min melblanding og hælder det våde op i. Sådan der. Og rør sammen. Jeg kan godt lide lige at få det hele med her. Der sidder noget lækker æggeblomme nede i bunden af skålen, jeg har blandet det våde i. Så den samler jeg lige sammen og får med her. Det fylder alt sammen. Den er allerede godt luftig, den her dej. Og det der så skal ske med den nu, det er, at når klumperne er pisket helt ud, hvilket de er nu, så skal den sættes på køl. Og den skal stå på køl i minimum 30 minutter. På den her årstid, der er det jo så velsignet, at det er et stort køleskab udenfor, så hvis ikke du har plads i dit køleskab, så kan du altid fyre et låg henover, og så sætte den ud på havebordet, eller ud på altanen, eller ud på terrassen. Den skal i hvert fald hvile i 30 minutter, og den kan sagtens hvile længere. Den kan sagtens hvile til i morgen, hvis jeg først får gæster til æbleskiver, eller først skal have æbleskiver i morgen. Så ingen problemer. Jeg vil ikke lade den stå meget længere tid. Når nu den kommer ud af køleskabet, så skal den lige fyres op med nogle piskede æggehvider, og så kan den steges. Men for nu, der ryger den lige en tur ud på terrassen og hvile. Så er jeg tilbage igen og har været ude på terrassen og hente min dej, som har stået derude og har fået lov at hvile. Den skal nu røres op med æggehvider, piskede æggehvider, som jeg har her. Og det er de 3 æggehvider fra tidligere. Og jeg starter med at tage en skefuld æggehvide og banke den ind i dejen her. Den skal altså, det skal bare slås ind i dejen nærmest. Prøv lige, at dejen den kan vende sig til, at der er æggehvider på vej. Så den første spiseskefuld, den skal simpelthen tæskes ind i. Sådan der. Så for resten af æggehviderne, der bruger jeg et piskeris. Og det gør jeg på følgende måde. Tager lidt æggehvide, og så rører jeg lige så langsomt og vender æggehviden ind i min æbleskivedej, som dufter af appelsin og kardemomme.
Jeg vender det lige så forsigtigt for ikke at slå luften ud af hviderne. Det er med til at gøre, at æbleskiverne bliver lette og luftige. Og nu tænder jeg lige for min pande, min æbleskivepande. Den skal have godt med varme til at starte med. Og den er selvfølgelig ren, der er ikke noget olie i, fordi det brænder jo af, hvis man bare futter helt vildt op for varmen. Så derfor så starter jeg med at varme min æbleskivepande godt op, uden fedtstof på. Og mens den står og varmer, så arbejder jeg lige noget mere æggehvide ind i min dej. Lige så stille og roligt. Og god tid. Det er alfa og omega for dit slutprodukt, om du har fået bevaret luften i din dej, eller om du har fået slået den fuldstændig ud af, så får du altså nogle kanonkugler. Det har jeg prøvet. Så lige så stille og roligt. Og sidste her. Sådan. Den varmer godt. Den må godt ryge lidt. Det er lidt ligesom når man bager pandekager. Der skal panden også være ordentligt varm, inden man steger den første, fordi ellers så går den bare hen og bliver en rigtig dårlig pandekage. Så masser af varme på. Og nu er æggehviderne arbejdet godt ind i min dej, som er let og luftig. Så. Væk med piskeriset. Og så er jeg ellers klar. Ui, den er godt varm nu. Så skruer jeg ned til lige lidt over middelvarme. Og jeg bruger en kokosolie til at stege i. Putter en lille bitte smule fedtstof i hvert hul. Det er sådan, at du sagtens kan stege de her æbleskiver uden fedtstof på panden, fordi der jo er fedtstof i dejen. Men den eneste forskel det giver, selvfølgelig så slipper det lidt nemmere, når man har fedtstof i, men det giver også en anden overflade på din æbleskive. Hvis du ikke putter fedtstof i, så får den sådan en meget blank eller sådan en meget glat overflade. Og hvis du putter fedtstof i, så får den sådan en lidt mere krakeleret overflade, som vi kender på sådan en klassisk æbleskive. Så uden fedtstof, der bliver det sådan lidt mere a la en amerikansk pandekage, altså den der sådan helt ensartede overflade. Det passer lige med, at sådan en træske her, den indeholder nok dej til at udfylde et hul i min pande. Og jeg fylder hullerne næsten op til kanten. For der er jo hævemiddel i dejen, og det får den til at løfte sig, når den bliver varm.
Denne her portion, den giver et sted mellem 25 og 30 æbleskiver. Altså godt 4 pander fyldt. Der kan være 7 på sådan en æbleskivepande. Og det her, det er en støbejernspande. Og den fungerer fint på induktion. Så det er bare at komme i gang. Til at vende æbleskiverne, der er det er jo et spørgsmål om, hvad man er mest til. Jeg har sådan en lille kødnål her, som jeg er mægtig glad for, men man kan også bruge de her sådan grillspyd i metal. Hvis du bruger dem i træ, så skal du lige sørge for at lægge dem i blød først, for ellers så kan der komme splinter i dine æbleskiver. Du kan også bruge en strikkepind. Nu er jeg ikke en strikkepige, så jeg har ikke nogen strikkepind i huset, men det kan man jo investere i til at have liggende til julegodterne. Så det er mulighederne, og jeg er altså super glad for den her kødnål. Vi arbejder rigtig, rigtig godt sammen. Så når først kanten er blevet sprød her, så er de klar til at blive vendt. Og det er vigtigt, at du ikke vender dem for tidligt. Det er fuldstændig ligesom med glutenfri pandekager. Hvis du vender det for tidligt, så bliver det noget værre smatværk. Så det er med at have tålmodighed. Og lige pludselig, så skal alle 7 vendes. Så du må være ved panden. Det er ikke noget med at gå fra den og lave alle mulige andre ting. Det er simpelthen noget med at holde øje med den. Fordi hvis den får for længe, så bliver det også noget øv. Så hold dig til panden, mens de steger, og vær over dem. Det tager egentlig ikke så lang tid. Jeg er jo lige flyttet, og i mit flytteri har jeg fået sorteret en masse ting og sager fra og til. Og jeg fandt den her skønne skål med en lille fod på, som jeg har tænkt mig, at jeg skal have mine æbleskiver i. Det er da mega hyggeligt. Så det kan sådan noget flytning der og sådan noget oprydning. Man kan få sorteret godt og grundigt ud i sine ting. Det giver en masse god, positiv energi i hjemmet. Så ja, nu ligner det noget. Sådan. Flytter lige den her, så du kan se. Skubber dem lige ned rundt i kanten, så de får en samling. Den her pande, den steger ikke lige meget, eller det her blus, det steger ikke lige meget rundt, så det er noget med, at jeg lige skal huske at dreje panden lidt undervejs. De skal lige have lidt mere. Men de ser fine og luftige ud. Til æbleskiver, der er det jo klassisk at spise flormelis og syltetøj eller marmelade. Og min søn, han foretrækker i hvert fald flormelis. Og det er også meget fint lige at strø med på toppen af, det pynter sådan. Jeg kan rigtig godt lide marmelade til mine æbleskiver, og jeg er især glad for solbærmarmelade. Men faktisk så har jeg lavet en hjemmelavet hindbærmarmelade, og det er da super nemt. Jeg er ikke så vild med alt det sukker, der bliver puttet i de færdiglavede marmelader, så jeg laver min egen, og den laver jeg med blomsterhonning. Og det her, det er altså 2 dele bær til 1 del blomsterhonning. Så har jeg puttet noget appelsinsaft og noget mynte, friskhakket mynte i. Og så har jeg stivet det lidt af med noget agar-agar, men man kan også bruge chiafrø. Så, og så på skoldet glas. Så super, super nemt. Skøn hindbærmarmelade. Hjemmelavet. Uden alt for meget sukker. Så i hele den her portion er der jo altså kun 2 teskefulde sukker. Og der er honning i min marmelade, så det er ikke noget, der er pakket med sukker. Heldigvis. Nå.
de bliver gode. De bliver så fine. Så, og faktisk så kan man lave flere forskellige varianter af æbleskiver. Jeg har ladet mig fortælle, at man i Sønderjylland putter sådan en halv sviske ind i æbleskiven, inden man vender den, og det er jo også en rigtig, rigtig god idé at putte en eller anden form for spændende fyld i. Der er også nogen, der putter Nutella i, eller et stykke mørk chokolade måske, kunne også være sagen. Det har jeg ikke prøvet endnu, men det er jo noget med, at man putter lidt mindre dej i hullerne. Som du kan se her, så hæver det jo op, så det er lige op over kanten. Så lidt mindre dej, hvis der skal noget fyld i. Og så kan man også lave en variation, hvor man putter noget i dejen. Og jeg elsker, når mad knaser. Og jeg har faktisk prøvet det med de her ikke sesam, det er birkes. Det er sort birkes. Og putter man noget af det i dejen, så får du altså nogle skønne og knasende æbleskiver. Og jeg vil tage lidt af dejen fra, faktisk, i en skål. Kan du se her. Så de sidste æbleskiver, jeg laver, de bliver med sesam i. Sådan der. Sådan en halv spiseskefuld. Nej, ikke sesam. Med birkeskål selvfølgelig. Jeg tror ikke, det er så godt med sesam faktisk. Det er i hvert fald lækkert med birkes. Sådan der. Så prøver jeg lige at se, om ikke de er ved at være klar til at blive vendt de sidste her. Jo. Det ville jo unægteligt være nemmere, hvis man kunne købe dem i supermarkedet, men dem man kan købe i supermarkedet er ofte lavet med hvedestivelse, og det spiser jeg ikke, og det er der rigtig mange, der ikke spiser, så det er noget med at lave dem selv, og det er altså også, det tager noget tid, ja, men det er mega hyggeligt, og så dufter hele huset bare af jul, synes jeg. Så det er bare i gang. Hvis du gerne vil erstatte sukkeret med noget andet, der søder lidt, så vil jeg anbefale dig enten at bruge kokossukker eller birkesød. Som kokossukker smager knap så sødt som almindelig rørsukker, og birkesød smager faktisk rigtig meget af sukker. Og kan erstattes en til en med almindelig sukker. Det påvirker ikke dit blodsukker i samme grad, som almindelig sukker gør, så det kan du med fordel bruge, hvis du gerne vil skære ned på sukkeret. Så begynder det at ligne noget her. Den bliver lige lidt varm at holde på håndtaget, fordi det er en støbejernspande. Der kan man altså bare tage, medmindre man har sådan en topmoderne pande. Jeg tror, jeg har fundet min på et loppemarked engang. Kan man altså tage sådan en grydelap og lige lægge hen over håndtaget, så ikke man brænder nallerne. Så er de faktisk færdige, og den måde du tjekker, om din æbleskive er færdig på, det er ved at stikke kødnålen ned i æbleskiven, og hvis der kommer dej med op, så er den ikke færdig.
Hvis der ikke kommer dej med op, så er den selvfølgelig klar. Det er da for hyggeligt det her. Prøv lige at se. Det er da mega hyggeligt. Sådan der. Sådan der. Så mens de 2 sidste her, de lige får lidt ekstra varme, så kan jeg jo passende stege de her af. Jeg har puttet birkesil. Jeg skal lige have olie i først. Så de får lidt struktur. Det ændrer jo ingenting på smagen, om de er stegt i olie eller ej. Det er kun udseendet, der ændres. Den skal vist lige toppes op, den sidste her. Det bliver en half and half. Så. Og sådan her kom de til at se ud indvendigt. Smager dejligt. Så det her, det er en almindelig naturlig glutenfri æbleskive. Super lækker. Og de smager bedst, når de er frisklavede. De mister lidt af faconen, når de får lov til at køle af. Og de er altså mest sprøde, når de sådan lige er taget fra panden. Så de er, jeg tænker også, at når man lige sådan får, hvis man skal invitere gæster og have gæster til æbleskiver, så er det da også hyggeligt, at det kommer lige fra panden. Og at de bliver serveret lune og sprøde. Så der går hurtigt 20 minutter, halv time måske med lige at få stegt dejen af. Og man kan jo som sagt gemme dejen, men så skal man undlade at putte æggehviderne i. De skal først piskes i, lige inden du skal til at stege dem af. Det var mine half and half her. Det bliver sjovt at se, hvordan den ser ud indvendigt.
De smager også godt uden noget til. Mums. Så. Nu er panden også ekstra varm, kan jeg se. Så fint. Så der blev lige 4,5 æbleskive med birkes i. Og så kan man jo røre ekstra i, hvis man har lyst til det. Men man skal ikke overdrive med de der birkes. Så bliver det noget værre noget. Så bare jeg puttede sådan en halv spiseskive fuld i den der lille portion til 5 æbleskiver. Så, men jeg synes, det er lidt sjovt med noget variation. Men ellers så kan man jo bare, hvis man ikke er til det, så kan man jo bare fortsætte at lave almindelige æbleskiver af hele dejen. Jeg vil lige vise dig, hvordan sådan en æbleskive den ser ud med birkes i. Og jeg tænker, den er ved at være færdig. Denne her stribe. Den her, den er ved at være der. Og de kan sagtens fryses, de her æbleskiver, så hvis ikke du spiser dem alle sammen, eller I spiser dem alle sammen, så kan de bare fyres i fryseren og tages op, når du skal have dem med, eller få gæster, eller vil spise æbleskiver på et andet tidspunkt. Jeg putter dem som regel i små poser af 7 ad gangen, fordi det er, hvad jeg sådan lige kan overkomme. Jeg er den eneste, der spiser glutenfri herhjemme, og så kan man lige snuppe dem med, hvis man skal et eller andet med jobbet, eller med familien, eller med vennerne, kan man lige tage dem med i tasken i den lille pose. Så ingen problem at putte dem i fryseren. Så er næste hold færdig. Næsten alle sammen. Så der. Og så vil jeg lige vise dig, de er varme, hvordan sådan en den ser ud indvendigt. Hot. Men den knaser altså dejligt og giver et godt modspil til sådan en syrlig marmelade, synes jeg. Så det var alt, hvad jeg havde for dig i dag. Til dig i dag. Jeg håber, at det her har givet dig lysten til at lave naturlig glutenfri æbleskiver. Det er ikke så svært, som det lyder, og nu har jeg vist dig, hvordan du gør, så nu er der ikke nogen undskyldninger. Jeg håber, at vi ses på et andet tidspunkt. Hej så længe, og rigtig god jul. Tak fordi du så med på den her video. Hvis du ønsker at få det at vide som en af de første, når der kommer en ny gratis bagevideo op på den her YouTube-kanal, så sørg for at få abonneret. Det gør du ved at trykke på den lille klokke, der er her et eller andet sted omkring videoen. Tusind tak fordi du så med, og på gensyn i næste video.